Og nu er du jo faktisk en af dem, der sidder på Christiansborg, rent faktisk kan gøre noget og tage nogle beslutninger. Og man kan jo sige nok så mange ord, men hvis det skal være op til dig, hvilke nogle politiske beslutninger skal der så til nu, før der reelt kommer til at blive skub i den her fredsproces? Hvis jeg var diktator for en dag, det må jeg ikke sige til nogen, men hvis jeg var diktator for en dag, så mener jeg, at det, der haster allermest, det er simpelthen at beskytte de internt fordrevne. Der er op mod 10 millioner internt fordrevne, blandt andre min egen familie. Min onkel fortalte mig, at de flyttede adresse 5-6 gange og på 3-4 år. Bagze er blevet kontrolleret af mange forskellige grupper, ikke? Så jeg vil gå ind og, hvis jeg fik mulighed, lave flyforbudszoner i Nordsyrien og i Sydsyrien og humanitære korridorer, og så at sige, det her beskytter vi de civile, sådan så de kan få et nogenlunde liv. Deres børn kan gå i skole. Vi har en generation, der ikke har gået i skole i 3 år. En af mine fætre har et barnebarn på 5-6 år, en datter, et barn, en pige. Han fortæller mig, at hver gang hun hører flylyd, så tisser hun i bukserne. Og hun er nok ikke det eneste barn, der har det sådan. Så det, der haster allermest, det er at beskytte de civile internt fordrevne, sådan så de ikke har grund til at flygte. Og så kan de andre blive ved med at slås midt imellem de to zoner. For jeg tror ikke på en politisk løsning lige om hjørnet. Det kan vare rigtig, rigtig lang tid. Men hvad angår den politiske løsning, der vil jeg gå efter præsidentskifte, men ikke regimeskifte. Jeg synes, det er bydende nødvendigt at komme af med Assad. Han er hovedårsagen til problemerne. Han har medansvar for Islamisk Stat opstået. Så jeg vil gå efter at fjerne toppen, men bevare resten af regimet og institutionerne, sådan så de kan inkludere demokratiforkæmperne og de moderate kræfter, sådan så man sammen kan genopbygge Syrien. Altså for mig, der er sat pest, Islamisk Stat og kolera. De to må væk. Og hvis jeg kunne komme til det, så vil jeg give Syrien tilbage til de syrer, det syriske civilsamfund, der dominerede gaderne de første 11 måneder på fredelig vis og kun krævede reformer.